Hvem er det, der løber solen, så det er Max Økonde? Hvem er det, der slagter angler? Ja, det er Max Økonde. Vi beundrer dig så meget for din Max Økonde. Han slagter som en slagter Max Økonde. For du min yndlings fodboldmand, og vi ved, du går langt, når du spiller for dit land. Du flækker som en gal, og vi vil gerne have mere. Og det ville ikke være underligt, hvis du hed Per.